Det er jo ikke fordi, at jeg vil sige, at fru Helle Thorning-Schmidt er stram. Stil på din profil, det siger mere om dig, når du... Ja. Jo, hvad tænker du? Hvad tænker Sandra? Tænker Sandra overhovedet? Tennis. Jeg tænker tennis. Det kan hun også. Som jeg gør til dig.